Hej. Jeg sidder herude i haven og har faktisk juleferie. Det er rigtig dejligt også. Men så kommer Bettina. Det er hende, der filmer, og hende, jeg sover sammen med, som nogle af jer også har set. Og siger, prøv lige at se, skat. Der er en muldvarp, mosegris, et eller andet ude i haven. Og det skrev jeg så lidt om på Facebook, at det var noget lort. Og så var der faktisk nogle af jer Facebook-venner, og, som vi har derude, som egentlig gav mig godt tricks og sagde, hey, det der, der kender jeg en metode, og den vil jeg gerne prøve, og den vil jeg sådan set gerne dele med jer, og se om den virker, jeg ved det jo ikke. Men til det, der skal jeg bruge nogle handsker. Jeg har taget sådan nogle nede fra tanken. I kan se sådan nogle, man bare, når vi tanker, ikke? Så skal jeg også bruge en lille skovl, som er her. Sådan en lille spadeskovl. Og så skal jeg bruge en hundelort, jeg har her. Det var ikke svært at finde. Det kunne vi sjovt nok også gå rundt og finde, hvor de nu engang ligger dem. Men der er nogen, der siger, at hvis jeg nu tager sådan en hundelort her, nu har jeg fundet et hul her, hvor den er nede under, og jeg kan godt mærke, at tunnelen er her, ikke? Så skal jeg tage sådan en hundelort her. Her. Bang, bang. Ned i gangen med den. Så lukker jeg den igen. Ligesom. Bum. Ned med dig. Og det gør jeg selvfølgelig ved alle hullerne, som der er her. I kan se, der er en til herovre. Her, jeg kunne mærke her, med fingeren her, hernede er hullet. Der, og det går den vej derover til de andre. Så jeg åbner lige derned til. Bare for at være helt sikker. Her. Bum. Og så tager jeg sgu lige. Så går det sgu da nytte. De her hundelorte. Jeg går altid og smider dem på marken jo. Det er derfor, at brødet herude, eller kornet herude, altid bliver lidt højere. Ikke? Så kommer der lige noget af det her ned. Og om det har noget at gøre med, at der er en muldvarpen, den kan lugte, at det er et rovdyr, du ved, om det var en ræv eller en hund, med ekskrementerne. Men det skulle faktisk gøre, at det var, at de forsvandt, og sagde, her gider jeg bare dulle mig ikke at være. Så prøv at følge med. Så tager jeg de næste 2-3 dage, og ser, hvordan er fremskridtet det er med det. Om det virker, eller det ikke virker. Og nu gør jeg det de næste 2-3 dage, så skal jeg nok smide en video op, om det virker eller ikke virker. Fordi hvis det gør det, så er man glad for det. Så jeg arbejder videre. Og så kan I andre jo se, om det virker for jer, det ved jeg ikke. Eller skrive i kommentaren, om I har erfaring med det. Så op, der var jeg fandme i det her også, jo ikke? Men det var også stor jo. Altså, ikke lorten, men hullet, kan I se her, ikke? Og så den får sgu lige sådan en fætter hernede, du. Boop, sådan der. Så ender det med, at til sommer, fordi den har fået det her gødning, så vokser græsset her garanteret. Men så lukker det igen, hullet, og planer alt det her ud. Og det gør jeg ved alle hullerne. Jeg kunne jo også godt, skal jeg lige sige, have taget Honey eller Smilla, og så bare, eller Sepp for den sags skyld, og bedt ham om at grave. Og så fange de her, om det er en muldvarp eller en mosegris, det ved jeg ikke. Men problemet er bare, at hvis jeg giver ham lov til det, så får han jo også lov til sommer at gøre det af sig selv. Og det skal han jo ikke gøre, når det hele der er væk. Så siger han, hey, jeg skal lige grave et hul, fordi der er en mosegris hernede. Så det gør jeg altså ikke. Så det er et bevidst valg. Og det er fordi, det er her i haven. Havde det været ned i skoven, så jo. Men ikke her, hvor jeg godt vil prøve at lave en pæn have, ikke? Så vi ses derude, og god jul til jer alle sammen, hvis ikke vi snakkes ved. Ja, det gør vi jo så, fordi jeg kommer over de næste par dage, ikke?